Da jeg første gang var ude at køre en Tesla Model 3, der var det i den såkaldte performanceudgave. Den havde to motorer, en foran og en bagi. Den ydede 450 hestekræfter. Den havde virkelig performanceegenskaber, når det drejede sig om hastighed. Men det der med køreegenskaberne, der var den lidt for spændstig efter min opfattelse, og ikke god nok, fordi med den store vægt på næsten 2 tons, der er sådan en bil altså ikke nogen racerbil. Denne her udgave, det er også en Tesla Model 3, men det er Standard Range Plus, det vil sige, at den har et noget mindre batteri, den har også noget mindre effekt, lige godt og vel 300 hestekræfter er den i stand til at præstere, så den er altså absolut ikke dårlig, hvad det angår. Næsten små 6 sekunder tager det at nå de 100 km i timen, så det er altså også en hurtig sag. Sportslig bliver den ikke rigtig, og det er sådan set heller ikke meningen med denne her. Men jeg kan bedre lide denne her udgave, fordi den har kun én motor. Den har en elmotor, den sidder omme på baghjulene. Den yder den effekt, som jeg nævnte før, et stort drejningsmoment. Og selvfølgelig så skal jeg bruge lidt længere tid, som sagt, på at komme op på de 100 km i timen. Men det passer til bilens køreegenskaber. Der er et minus, det er, hvis rækkevidden betyder rigtig meget, så kører man altså ikke helt så langt på en opladning i denne her, som man gør i den anden. Her har man et batteri på godt og vel et par 50 kWh, det vil sige, at jeg har en rækkevidde i henhold til WLTP på lidt over 400 km. I praksis på det her tidspunkt, hvor temperaturen den er 7 grader, der kan jeg ikke køre helt så langt. Jeg tror, den stod på 374 km, det var rækkevidden, da jeg kørte ud. Og så kan man ikke rigtig regne med det, men det skyldes måske også, at jeg har haft lidt varme på. Jeg har kørt 38 km på denne her tur, som jeg kørte, inden jeg skulle til at optage denne her video, og der faldt rækkevidden altså fra 364 til 303 km. Så det kunne man ikke helt regne med, men noget kan skyldes sædevarme, noget kan skyldes varmeanlægget. Det er jo sådan, at Tesla har valgt ikke at have en varmepumpe i bilen her, som ellers ville være mere energieffektiv. Det har vi blandt andet oplevet i nogle af de andre elbiler på markedet. Men altså, det er et valg. Til gengæld så er det hurtigere effektivt, og jeg kan styre det ved hjælp af min smartphone. Jeg kan bare ikke rigtig demonstrere det, fordi så vil jeg ikke kunne styre min kamera. Den kan ikke begge dele på én gang. Jeg kan ikke både optage med kameraet og samtidig styre bilen ved hjælp af smartphone. Men den er nu altså ret smart. Der er en app, som gør, at jeg for eksempel kan styre temperaturen på afstand. Det er ikke ualmindeligt i elbiler nu om dage, men den kan altså også fungere som en nøgle. Det vil sige, at i det øjeblik, jeg har tilkoblet Bluetooth, og jeg kommer hen til bilen, jamen så kan jeg altså låse mig ind ved bare at åbne den på håndtaget derude på døren. Det er jo sådan en semisportslig bil at se på. Den har rammeløse døre, altså ruderne rundt omkring dørene er rammeløse, men der er alligevel plads til en 4-5 mennesker i bilen, og dermed er den altså en forholdsvis anvendelig bil. Og så ser den jo altså ud, som I kan se. Og jeg tror, at det mange mennesker falder for, det er lige præcis udseende. Jeg selv har det stadigvæk lidt underligt med fronten på den her bil, men det har jeg med de fleste elbiler. Men lad nu det være. Generelt synes jeg jo altså, det er en meget pæn bil, meget sportslig, meget frisk bil at se på, og så kører den altså, efter min opfattelse, bedre i udgaven her med baghjulstræk, end i udgaven med firehjulstræk. Men vi kan jo lige så godt komme i gang med at køre. Nu skal vi se, om jeg kan finde ud af det. Jeg skal jo lige sige, at der er en masse funktioner i det her system. Det er ligesom at få en ny computer. Man skal først vende sig til det, og jeg har ikke bilen til rådighed tilstrækkeligt lang tid, til jeg kan nå at komme ind i alle funktionerne. Så I skal slippe for at sidde og se på, at jeg fumler med den der skærm der for at finde frem til et eller andet, jeg vil vise dig. Vise jer, som er et eller andet sted måske alligevel er ligegyldig. Nu skal vi ud og køre i den. Det kan jeg i hvert fald godt finde ud af. Jeg træder på bremsen, sådan en bil her er altså født med automatgear, og så står der, at jeg skal tappe keycard and press brake to drive. Og hvorfor jeg skal tappe det keycard, ved jeg ikke, men jeg har det da heldigvis i lommen. Så det kan vi jo så lige så godt gøre, og det skal jeg gøre ved at lægge det derned, og så burde jeg altså så kunne køre. Det har nok været har noget at gøre med sikkert, at jeg har afbrudt min telefon for den der Bluetooth, for at kunne aktivere kameraet. Så det må man så finde sig i, men normalt så skal man jo altså heller ikke optage en video, mens man kører bil. Godt, nu burde vi være klar til at køre. Den er sat i drive nu, og et eller andet sker der på skærmen, som fortæller mig, at jeg kan køre. Lad os se, hvad der sker, når jeg træder på speederen. Jamen, det sker, men sandt end det, jeg havde forventet, at bilen den kører. Jeg er i sådan en lille landsby, og jeg forestiller mig, at mange mennesker vil lige præcis bruge sådan en Tesla som pendlerbil, hvis man skal ind til byen. Man skal jo altså sørge for, at man kan køre, og man kan lade. Og typisk vil man jo, når man bor i et enfamiliehus eller sådan et enplanshus, have mulighed for at have en ladeboks siddende på væggen. Det vil sige, så lader man bilen op derhjemme, og så har man altså de der 350-400 km rækkevidde til sin rådighed i denne her udgave. Der er en anden ting, jeg også godt kan lide ved, at den har det her lidt mindre batteri end i den meget kraftfulde og den med den store rækkevidde.
det er, at her bruger man altså ikke så meget lithium. Man kører heller ikke rundt med så meget dødvægt. Den her bil, den er et par hundrede kilo lettere end udgaven med det større batteri. Og hvorfor skal man køre rundt med de der par hundrede kilo ekstra, hvis man dybest set kun har brug for det en gang imellem? Fordi det er altså bare dødvægt, og det er altså ikke særlig energirigtigt at slæbe rundt på den der store vægt. Så det gælder om at reducere den til det niveau. Aha, jeg ved ikke rigtig, hvad det var, så har den fortalt mig det. Det er lidt overraskende, det har jeg ikke været ude for før, men en eller anden form for aktiv styring, den var blandet sig i hvert fald. Måske kom jeg for tæt på kanten, jeg ved det ærligt talt ikke. Men den har altså forskellige typer og den slags funktioner, som man selvfølgelig hen ad vejen lærer at kende. Men tilbage til det her med batterierne. Det er jo sådan, at de store batterier, de forbruger også temmelig meget af verdens lithiumreserver, og dem skal vi altså også passe lidt på. Så hvis ikke man har behov for den der lange rækkevidde, så er det her måske en god løsning. Læg mærke til, at jeg sætter farten ned uden overhovedet at bruge bremsepedalen. Og det er ikke en... Det er ikke et system, som man oplever for eksempel i en Nissan Leaf, som fuldstændig bremser bilen ned, sådan her, næsten fuldstændig. Her, der virker det egentlig meget moderat, men det betyder, at hvis jeg cruiser sådan, hvad jeg jo typisk vil gøre med sådan en bil her, det er jo ikke som sagt nogen racerbil, så vil jeg langt hen ad vejen kunne nøjes med at bare slippe speederen. Og nu har jeg faktisk kørt et par kilometer, og den er kun reduceret. Ej, nu faldt lige 2 kilometer, så nu passer det systemet sådan set meget godt. Men det, jeg vil frem til, det er i hvert fald at sige, at det er vigtigt, når man vælger sådan en bil her. Den er også billigere, selvfølgelig med det mindre batteri, men det er vigtigt, at man vælger et batteri, der passer til det kørselsbehov, man har. Og som det ser ud i øjeblikket, så kan man alligevel godt glemme alt om sådan effektivt at køre en lang ferietur ned i Sydeuropa. Så lejer man en bil eller sådan noget lignende. Man sparer 100.000 kroner i Danmark i hvert fald ved at købe den med et mindre batteri. Og for de 100.000 kroner kan man jo altså leje mange, måske mere konventionelle biler, men som altså har den fordel, at der er lidt flere muligheder for at tanke dem. Så kan man købe, eller hvad hedder det, leje en dieselbil, som har en fornuftig brændstoføkonomi. Men det vigtige for mig er, når jeg viser jer den her køretur også, at bilen er i harmoni. Den er i god balance, den er komfortabel. Der var lige lidt vejbump her, jeg ved ikke, om I kan mærke dem. Meget pænt, meget behageligt, absorberet, og her der er også sådan lidt ujævn vej, der er også lidt vejbump her. Vi holder lige hastigheden på de der omkring 50 km i timen. Og det klarer den jo altså fremragende. Og skal vi så lige prøve accelerationen, når vi kommer ud af den lille by her. Ned på 0 km i timen. Og hurtig er den altså. Det kan vi ikke komme bort fra. Og så er der jo det herlige ved en elbil, at hvis ikke man kører og bruger særlig meget energi, hvis ikke man kører og bruger særlig meget power, det var det, jeg ville sige, så bruger bilen altså heller ikke særlig meget energi. Der er en direkte lineær sammenhæng mellem, hvor meget jeg træder på speederen, og hvor meget energi den forbruger.